I de tidligere film i serien Havørredens Hemmeligheder har vi brugt faste undervandskameraer placeret på bunden ude i området, hvor vi fisker, og det har givet en helt unik indsigt i havørredsfærden på fiskepladserne. Men i denne film er undervandsscenerne lavet på en helt anden måde. Igennem de seneste 3 år har jeg fisket med et undervandskamera foran fluer og blink. Med kraftigt spændeudstyr har det været muligt at kaste et kamera ud over de fiskepladser, vi normalt fisker på. Og det er altså givet et helt nyt indblik i havørredens verden. For det første vil vi se, at der er langt flere fisk derude, end vi måske lige regner med. Og vi ser, hvor fisken står, og hvordan de reagerer på vores arm. Det kamera, jeg har brugt, er hjemmebygget, og det er stabiliseret, så det ikke roterer. Hvordan det præcis er lavet, og hvordan det ser ud, det er min egen lille hemmelighed. Men når der er monteret et kamera 0,5 til 1 meter foran navnen, så har det altså virkning på fiskens reaktioner. Kameraet er cirka så stort, og det vejer lidt under 100 gram. For at undgå for mange rystelser på optagelserne, har det været nødvendigt at fiske avnen langsomt og monotont. Fiskene ser selvfølgelig også selve kameraet. De er mere mistænksomme end normalt. Fiskens reaktioner skal altså ses i dette perspektiv, og de ville helt sikkert reagere anderledes, hvis vores avn bevægede sig naturligt og mere frit. En helt anden ting omkring havørredens hemmeligheder er, at vi får mange spørgsmål om, hvor vi fisker. Men det er ikke så vigtigt. Vi prøver at vise teknikker, tips og tricks, som kan benyttes, uanset hvor man fisker efter havørred fra kysten. Men da Thomas Hansen bor på Fyn, så er det klart, at det overvejende er her, vi laver optagelserne. Men vi fisker ikke på helt specielle fiskepladser, som kun vi kender. Vi fisker på mange forskellige pladser. Og faktisk er de fleste steder, vi har fisket, omtalt i guidebogen, der dækker 117 fynske fiskepladser, og vi vælger fiskeplads efter sæsonen. Vi har dog ikke kun lavet optagelser fra Fyn, men har også været rundt på andre lokaliteter i Danmark. Velkommen til Havørredens Hemmeligheder 5. Ja, der var den sgu. Sådan. Åh, det er en fin fisk. Øj, hvor er den fin. Åh, det er godt. Jeg er lige lidt ude her for. Nogle store tangplanter her, jeg er lidt nervøse for. Dem skal vi lige væk fra. Nu sidder den sat med i tangplanten. Nej! Ah! Nej, det var en god fisk. Nej! Ærgerlig, ærgerlig. Åh, her. Ja. Øv. Vi er i starten af december, og vandtemperaturen er nede på omkring 2 grader. Men fiskene er aktive i korte perioder, og de jager, hvor byttedyrene er nemmest at fange. Jeg fisker lige bag ved brændingen her, og det er altså bare lige udenfor her, det foregår. Når der er fisk her, så går de lige inden den knækker, fordi de der bunddyr, de bliver vivet baglæns. Fisker med et kamera ud over pladserne, hvor brændingen slår ind. Der er forholdsvis dybt langt ude i kastet, men fisken er tydeligvis inde, hvor vandet bliver lavere og bølgerne brækker. Her er 2 flotte blanke fisk.
og her en pæn stor farvet fisk. Fordi de fleste fisk står herinde, kan det godt betale sig at lægge kastene på langs af brændingen. På den måde vil man fiske mere effektivt. Her ligger en stor sten længere ude, og vi ser da også, at netop her står en fisk. Her skal vi se et godt eksempel på, hvor fiskene jager her i brændingen. De er helt inde på det lave vand. Den tog helt ud i brændingen der. Helt ud i kastet. Den jeg lige fik her. Ja, det er svært lige at få den ind imellem de her store sten, så nu er den faldet lidt ro. Det er i hvert fald en blankfisk. Ja, den er rigtig flot. Ja, der var den. Ja, det er en fin fisk, den her. Ja, sgu. Ja, vi har fisket herude i de her store bølger her, eller brændinger, i en par dage nu, og jeg har faktisk tået fiske med blink. Men det er lidt svært at styre, og sådan blink, når det er, det ligger og kører op i bølgetoppene. Så jeg skiftede faktisk i morges her til Bombarda, og så ikke bare det almindelige Bombarda. Det er synkende. Som lige evner at gå ned under bølgetoppene. Og det var faktisk ikke andet end 5-6 kast efter, der lykkedes der mig at få den her fine blankfisk her. Skifter lige. Ej, den var god. Der var bare en super god fisk her. Kom i sådan en stor trykbølge. Det lignede lige sådan en bølge, den kørte op i. Og så vendte den lige til en meter foran mig, altså. Så lad os lige prøve at sætte en anden flue på her. Det der med bare så at tage et kast mere med det samme, så vil jeg heller lige lade den være 2 sekunder, og så sætter jeg en anden flue på. En, der er helt anderledes end den, jeg lige har brugt. Så er det spændende, om den vil komme igen. Thank you.
Vi skal se en række eksempler på, at fiskene overhovedet ikke er interesseret i det, vi serverer for dem. Vi ser situationen igen. Der er en meget stor stime havørred, og bare en enkelt af dem vender sig og kigger. Der er cirka 1,5 meter vanddybde her, og hele stimen står stille, omkring 1,5 meter over bunden. Det er et fantastisk flot syn. Igen en enkelt af fiskene, som bare kigger uinteresseret, mens de andre i stimen svømmer uanfægtet videre. Her ligger kastet over bare 1 meters vanddybde, og stimen står midt i vandsøjlen. Det interessante er, at havørnen nærmest svømmer bort fra blinket. Her er der dog flere ørreder, som i det mindste vender sig og kigger efter blinket. Flotte bundforhold og en flot ørred, som helt ignorerer wobleren, hvor der lige netop forinden har sat sig drivende ålegræs på krogen. Og her en næsten absurd situation, hvor det livlige, lokkende blink nærmest bumler ind i den ene uinteresserede ørred efter den anden. Her er endelig en ørred, som er en lille smule interesseret. Jeg har snart fisket med bombarder og flue på kysten i 15 år. Og siden jeg startede og til nu, der har jeg udviklet en hel del på mit tackle.
således at det er så problemfrit som muligt. For ikke at sige i dag, der er det faktisk stort set totalt problemfrit, det jeg fisker med. I starten, der fiskede jeg meget med det her monteret uden pind. Blot et bombardeflor glidemontage ned til et stop her, og så forfanget. Så fandt jeg ud af, at det her med at så sætte den her pind på, det eliminerede lidt det her med, at forfanget det hægtes op omkring hovedlinen. Det gik også rigtig godt i nogle år. Indtil jeg begyndte at fiske med nogle større fluer, og indtil jeg begyndte at sætte blink og så videre på min efter forfanget her. Og det der skete, det var lidt, at når man har store fluer på, så trækker vindmodstanden på det her, det trækker linen her med ud. Selve hovedlinen med ud i kastet. Og så får det alligevel fat omkring hovedlinen. Og så ødelægger det ligesom den der fine effekt, den her pind skulle have. Det jeg så fandt ud af, det var, at hvis man monterer et stop lige ovenfor her, så kan den ikke glide med ud. Så det betyder, at jeg rent faktisk i dag har et fastmonteret flod. De er simpelthen, min flod her, de er færdigmonteret og klar. Men der til med en lille springring i, så de lige er til at montere. Og det er faktisk også en fordel, når man går på kysten og fisker blink. Man skal ikke til at gøre noget, den er bare klar, den her. Færdig med pind og det hele. Der kan ikke to i den her æske her. Sammen med min blink og min fluer. En synkende og en intermediate. Og så har jeg selvfølgelig en monteret her. Der er mange, som sagtens kan fiske uden nogen pind og uden noget stop, hvis de fisker med almindelige fluer, små fluer, så har man ikke noget problem. Og det handler om, det er også ens kastestil. Jeg har sådan en meget aggressiv kastestil, fordi jeg fisker også meget fra båd. Så det går hurtigt over begge skuldre med en hånd, og det gør altså, jeg er en af de personer, som har mange problemer med ophækninger. Og derfor er jeg nødt til at have det, der er allerbedst muligt. Og det bedst mulige i dag, det er en montage med pind og et stop ovenfor. En fastmonteret. Det er simpelthen det, som virker bedst under alle forhold til alle måder at kaste på. Det jeg mener med det her, at det afhænger meget af kastestil, om man får ophækninger, det gør det for mit vedkommende. Jeg har mange problemer, og det er fordi, at jeg bare kaster over den ene skulder, over den anden skulder, og kaster ret hårdt. Og det gør altså, at jeg er nødt til at have den her pæne på. Hvis jeg vil eliminere de her problemer, og jeg ikke havde den her pæne på, for eksempel, så var det fint for mig at få et flod, som arbejder godt på stangen. Det vil sige en god vægt på flodet, sådan så stangen den arbejder blødt og roligt. Og så kast mere roligt, stille og roligt, i sådan en blød bue, altså en jævn bevægelse, i stedet for de her aggressive kast, jeg går og laver, når jeg går og fisker. Det giver færre problemer. Et lille mænd til det her færdigmonteret fløj, som jeg har lavet, går og fisker med, det er, at pinden, når man vælger at have pinden under, som jeg gør, så tager det altid en lille smule af kastelængden. Men det kompenserer jeg for ved at gå med det lidt tungere fløj. Så får jeg de sidste meter med, jeg eventuelt skulle mangle. Det er forår, og vi er på fjorden, hvor vandtemperaturen er 8 grader. Thomas fisker med bombarder og flue. Normalt her, når jeg fisker her, så plejer jeg at være ude og gå ud. Der ligger sådan en rev lige uden for det her tankbælte her, man kan se foran mig. Tankblanderne står utrolig højt her. Det er sådan rimelig lavvand her til morgen, og lidt på stigende vand. Men det, der er vigtigt, når jeg kommer her til, det er at få kastet i det her, jeg skal til at være ude over, fordi specielt her om morgenen, så fiskene, de er bare, altså de kan gå ind imellem de her tankplanter. Så jeg affisker altid lige det herinde.
Den kom den her fisk lige sammen med 2-3 andre ud fra den her tankbusk herinde i bunden her. Jeg tror lige, vi trækker lidt herover mod sandet. Jeg skal lige have lidt ro på den her fisk her, for den tog så tæt på. Så nu er det spørgsmålet, om man tør net den allerede nu, men det tror jeg gør. Jeg tror, den er lige så overrasket som mig. Sådan! Ah, det er en god fisk. Så let kan det være. Det var første kast her til morgen, efter 3 dages fiskeri uden en ordentlig fisk. Så. Sådan. Jeg kom lige til at bande en gang. Det må du lige se, om du kan klippe ud. Jeg prøver ellers at lade være. Den her fisk, jeg lige fangede nu her, den hug på den her flue, som man kan sige her i foråret, kalder jeg det, det er en af mine opsøgningsfluer. Der sidder en anden lille en her, sådan en meget lille, klar, gennemsigtig en. Den er jeg lige klar her, i tilfælde af, at jeg har en følger. Men den måde, jeg sådan lige griber det an på i starten, er det vigtigt for mig, at det er en flue, der kan ses godt. Fordi at når man kommer ud sådan et sted her morgenen tidligt, så altså, hvis man sådan kan overraske fiskene ind i det her lave vand, så normalt så tager de. Og så vil jeg bare godt have, at de kan se fluen med det samme. Og når jeg spænder ind her i starten, så er det bare... jeg har sådan en teknik, hvor jeg kører i et jævnt roligt tempo. Eller roligt sådan mellemtempo. Og så sådan cirka hver 8. 9. omgang, der speeder jeg en 4-5 omgang højt op, og så laver et stop. Det er sådan den måde, jeg går og affisker på hele tiden. Dette er altså teknikken, som Thomas ofte benytter på denne årstid, når han affisker større områder med bombarder og flue. Der er forholdsvis lavt, så han starter indspændingen lige så snart flået rammer overfladen. Efter 8-10 omdrejninger på hjulet, speeder han højt op og laver et pludseligt stop. Det giver en stor variation i fluens gang i vandet. Hvis ikke det virker, så begynder jeg at skifte til de her lidt mindre fluer, klare fluer, og så begynder jeg at lave nogle slag med stangspidsen og nogle jigs og så videre. Men i bund og grund, så fisker jeg den her faste teknik, hvor det er altså en 8-9-10 omgange jævnt, og så lige accelererer op, sådan så man kører op i en kurve, og så ned igen i det jævne, og så op i en kurve. Hastigheden skal passe med lige nuagtigt sådan, så at når du når helt op, eller når man når helt op på toppen af indspændingshastigheden, så skal det skal være lige der, hvor bombarder for lige skal til at bryde overfladen, eller lige bryder det, så laver man stoppet. Det er den måde, jeg sådan går og fisker på, når jeg bare går traditionelt. Dette er en meget almindelig situation, som jeg har set masser af gange, efter jeg har fisket med kameraet. 2 havørreder svømmer frem mod avnen, kigger kort på den, og de svømmer væk igen. Her er det en rigtig stor fisk. Den kigger én gang, vender rundt og kigger igen, men er ellers uinteresseret. Her fiskes fra en sandrevle, og avnen kastes ind mod land, hvor der står en stor stime mindre ørreder på ganske lavt vand. Flere af fiskene er straks interesserede, men da avnen kommer ud over den lyse sandbund, stopper de.
Her er en situation, hvor en meget interesseret ørred følger avnen i lang tid, selvom vandet er meget grumset. En større stime ørreder i forskellige størrelser, og de er næsten alle nysgerrige, men pludselig mister de helt interessen. Det er et meget fascinerende klip af en pæn stor havørred, som inspicerer blinket meget nøje. En mindre flok ørreder svømmer frem mod blinket, og især en af dem er meget nysgerrig og er flere gange lige ved at gå til angreb. Men her kommer et af de mest fascinerende klip. Blinket lander midt i en stor stime ørreder, som øjeblikkelig er på finderne, og der er faktisk en, som hugger efter blinket. Men nyd det smukke syn af de mange ørreder en gang til.
Thomas fisker i fjorden. Vi er i starten af maj måned, og vandtemperaturen er 11-12 grader. Han fisker med bombarda og et meget lille livligt blink. I dette tilfælde fisker Thomas blinket med helt jævn indspænding. Åh, det er fint det her, du. Jeg har faktisk gået og fisket bombarda af flue her. Og så skiftede jeg lige til sådan en lille blank pladeblink på 1,5 gram. Og så huggede den her fine fisk, altså. Lige rundt her. Sådan der. Ja. Det er sådan en fisk, jeg skal have med hjem, den her. Vi er altså i maj måned, hvor hornfisken er ved at indfinde sig på alle fiskepladser. Så, et eller andet efter den der. Og hvad er det, en hornfisk? Ja, der var den. Det var det ikke. Jeg kunne bare mærke, den kom. Langt ud. Ej, der røg den af. Sigt, der er også en mand. Ej. På undervandskameraerne har jeg naturligvis også set mange hornfisk. Og billedet har hver gang været tydeligt. Hornfisken trækker sig, når havørnene kommer. Men ellers virker det som om, de har det fint side om side. De konkurrerer ikke direkte om avnen. Her forsvinder hornfisken straks, da ørnen viser interesse. Hornfisken ligger her i baggrunden, og da ørnen trækker væk, svømmer den frem. En mindre stime hornfisk er interesseret, men da en lille ørre dukker op, så fortrækker de straks. Her ser vi først en hornfisk, så kommer der en ørre, så en hornfisk, og så en ørred. En hornfisk hugger forsigtigt, og en ørred kommer forbi. Vi ser, at både ørred og hornfisk svømmer fredeligt sammen, og det virker ikke som om, der er stor konkurrence imellem dem. Det skal dog siges, at jeg ikke har fisket kameraet, hvor der har været massivt mange hornfisk inde langs kysten. Så ville billedet nok have været lidt anderledes. Når vandtemperaturen kommer over 14-15 grader, begynder Thomas at fiske sine avn helt anderledes. En teknik, han har opøvet gennem de sidste 3-4 år. Han benytter det, vi kalder speed spin. Her er vi i august måned, hvor vandtemperaturen er næsten 20 grader.
Hov, så. Øj. Ja, der var den. Det var simpelthen bare lynhurtig indspænding, det her. Jeg gik faktisk baglæns, da den huggede. Eller den huggede ikke, jeg kunne se den komme i en bølge. Så blev jeg bare ved med at speede helt op, og så lave nogle stop. Og det skal man bare blive ved med, fordi det her, det var 6. eller 7. gang, hvor jeg speedede helt op, hvor jeg lavede stoppet. Den tog lige til sidst. Det er ikke fordi, den er kæmpestor, altså, men det er meget sjovt at se den der teknik der, hvor man altså skal have dem helt op og køre under overfladen. Specielt de her skyfisk, de tager altså ikke bare lige. Fin fisk. Ja, det var faktisk en rigtig fin fisk, jeg fik der. Sådan en halv meters augustfisk. De er i rigtig god kondi, og de kæmper godt. Men de er altså ikke så nemme at fange. Specielt ikke, jeg fisker om dagen. Og de er her, og de springer ud af vandet, men de er altså rigtig svære at få til at tage. Den måde, jeg så fisker dem på, eller har haft mest succes med at fiske dem, når det handler om bombarder af flue, det er faktisk, jeg bruger en lidt hurtig synkende bombardafløde. Og så kaster jeg den ud, så lader jeg den lige lande, og så speeder jeg ellers op i et tempo, som er for mange vi synes er rigtig højt. Faktisk kører hen, og så laver nogle hårde stop. De fleste gange, når det her lykkes, så ser jeg fisken, inden at den hugger. Det gjorde jeg også med den her. Hov, så. Ja, der var den. Hvor jeg så bliver ved med at accelerere tempoet helt op til det her hårde stop. Og jeg tror, det var 6. eller 7. gang faktisk, før den tog. Men den tog, og så sidder fluen altså helt ned i halsen på den. Så det er ikke fordi, de ikke vil have, men de skal virkelig køres op. Man kan også se, når man kører hurtigt ind. Nu tror jeg faktisk, at jeg har en her. Det var en Tobis. Ja, men lige se her, de er også... Nej, det er en minihornfisk. De springer faktisk også lige nu her omkring fluen, når jeg speeder så hurtigt herind. Så alle fisken og Tobis og det hele springer for bombardafløjt. Det kommer farne igennem vandet der. Fluen her, den har også ekstra ballastet. Den har et kuglekæde og en forrest, og så har den faktisk lidt bly på undersiden oveni, for at den ikke går i overfladen. Og det, man kan, selvom det her det er en hurtigtykkende bombarder, så kan man ikke bare speede ind hele tiden. Man er nødt til at lave nogle stop, og man er også nødt til lige at få den ned i vandlaget, inden man starter indspændingen nu. Og så ellers sådan rimelig jævnt, og så ellers prøve at komme op af i tempo. Og det er med at holde øje med overfladen derude. Fordi man ser simpelthen fisken, når den kommer efter. Nu er jeg en efter. Ja, så tag dog. Det tager. Det er utroligt. Så jeg spænder ind, og så kører jeg op i tempo. Når jeg accelererer tempoet, så ser jeg normalt trykbølgen. Og så laver jeg de der stop. Og så gerne mange, når jeg ser fisken, så laver jeg mange stop. Så er det stop hver fjerde omgang med fuld speed på. Men man ser faktisk, jeg tror jeg ser 80% af de fisk, jeg fanger på den her måde her. Lang tid før de tager fluen. For at holde fløjet nede, og for at kunne sætte ekstra fart på fluen, fisker Thomas nogle af kastene med stangspidsen et stykke under overfladen. Ja, der var den sgu!
Nej, den var ikke så stor. Der er lag. Heldigvis er fiskene ikke hele tiden så svære, som vi hidtil har set. Men nogle gange hugger de bare i et skinangreb, nærmest for at se, hvordan avnen reagerer på det. Andre gange virker det, som om de bare vil næppe og smage på avnen. Det her virker dog som et reelt angreb på blinket. Her tager ørnen, uden tvivl, fordi den virkelig vil have blinket. Men den bliver ikke kroget. En flok mindre ørner er ude på rov, og det er især en af dem, som fører an. Det ser ud, som om den hugger reelt, men rammer forkert. Men her i langsom gengivelse ser det altså ud som om, den tøver hver gang den skal hugge, og den ender med blot at næppe til avnen. Den spytter øjeblikkeligt ud, og enkeltkrogen betyder, at den ikke bliver kroget. Men trekrog var det nok gået anderledes. Her er en situation, hvor ørnen kommer aggressivt bagfra. Men alligevel tager den blinket forsigtigt i munden, spytter ud og svømmer væk. Det ser ud, som om denne ørred foretager skinangreb, og herefter undrer sig over, at blinket uforstyrret svømmer videre. Et rigtigt byttedyr ville jo have reageret anderledes. Igen et hurtigt udført skinangreb, og en ørre, der måske undrer sig over byttedyrets uforstyrrede adfærd.
Men her er en lille flok ørreder, som er interesseret. Og det ender da også med et reelt angreb på blinket. Jamen, selvom at jeg er udbredt kystfisker og har været i hele mit liv, så har jeg også i rigtig mange år haft båd. Og næsten altid haft den på en trailer. Grunden til det er, at når man har sin båd på en trailer, så giver det giver en utrolig stor frihed. Man har mulighed for at køre rundt. Nu bor jeg på Fyn, og jeg kan jo simpelthen køre rundt på hele Fyn og udforske en hel masse af de her super gode fiskepladser. En af fordelene ved at have båden, ikke blot på hatten på trailer, men båden, det er generelt det her med, at det som transportmiddel er det helt genialt. Jeg kastefisker meget fra båden, men jeg hopper også rigtig meget ud af båden. Ved at bruge båden som transportmiddel mellem kystpladserne, kan jeg nå mange pladser på en dag. Jeg har haft mange forskellige både. Den, som jeg har her nu, det er en båd, som er bygget helt specielt til kastefiskeri. Og konkurrencefiskeri, det er en amerikansk båd. En aluminiumsbåd, som har de her kasteplatforme, en foran og en bagved. Hvis man er to i båden, er det en stor fordel med kasteplatforme, både foran og bagved. Og er man alene, er det en fordel at kunne fiske fra forskellige pladser i båden. Båden har en stor kraftig motor. Nu flere pladser jeg kan nå på en dag, nu flere muligheder har jeg for at fange fisk, så det er godt at komme derud af. Så har jeg nede i bagenden her sådan et sjovt ting, noget der hedder en power pole. Det er et lavvandsanker. Det kan ankre båden op via et tryk på den her knap her på omkring 1,60 m. Og det er i de fleste tilfælde nok. Jeg bruger stort set ikke et rigtigt anker længere. Jeg fisker for det meste omkring på 1 meter vand, så det passer faktisk perfekt. Det er et af de allerbedste instrumenter, jeg har på båden. Sådan en kold forårsdag, hvor man skal anker op hele tiden og hive i sådan et ankertorv, det kan godt være en blandet fornøjelse. Så det er jeg utrolig glad for. Båden den har en kasteplatform i bagenden, som også, hvor der også man kan slå nogle sæder op og sidde, og der er en lille stol. Sådan, det virker lidt ligesom sådan en barstol, man sidder på, der sådan støtter ryggen. Og i forhold til, når man går på kysten, så er det meget sådan, at man går og bevæger sig. Når man er i båden her, så får man ikke bevæge sig så meget, så får man faktisk ondt i lænden. Så derfor er det super godt lige at have de her små barstole her til at støtte sig på, når man kastefisker. Jeg har selvfølgelig også et ekkolod og et navigationsinstrument i båden. Jeg bruger egentlig ikke ekkolod ret meget, når det drejer sig om kastefiskeri til havørred. Det er selvfølgelig meget rart lige at kunne se dybden, men jeg har slået det helt over, sådan, så jeg kun kører med en skærm. Og jeg har fået sådan en speciel kort i det her instrument, som viser luftfoto meget skarpt. Og det er slået over på 100% luftfoto hele tiden. Fordi det jeg har brug for, det er egentlig ikke at se dybderne, det er at se de her aftegninger
af bunden, hvor sandbælterne går, tangbælterne revner, og det hele går ud, og det er simpelthen som at sidde hjemme med Google Maps, når man sidder og kigger på luftfotos. Det er der mange, der også gør, når de sidder og studerer hjemme. Jeg kan sidde her, og jeg kan se bådens faktiske position hele tiden i forhold til pladsen, og det er simpelthen bare godt. Jeg har mulighed for hele tiden at fiske nøjagtigt, altså lægge båden nøjagtigt i forhold til, hvordan revet ligger, fordi jeg kan stå og se det her på skærmen. Det er et meget klassisk sted, det her, med en sandrevle her, som båden, som man er markeret her, den ligger inde på. Så ligger jeg og sejler hen og kaster ud over. Vi har sådan en meget fin tangbælte her, afgrænset. Tit så går jeg efter sådan nogle steder, hvor at tangbæltet slutter. De sidste 40 meter hernede, hvor det stopper. Eller op i den anden ende heroppe, hvor det også slutter tangbæltet. Det er som om fiskene, når de trækker her, så når de ender hernede, så er det ligesom om, de laver et ophold. Fordi nu kommer de ud på noget sand igen. Så det er rigtig tit, jeg kigger efter steder, hvor jeg har sådan nogle tangbælter. Er der jo lange baner af langs kysterne. Der var den. Ja, den var så ikke så stor. Sådan et sted som det her, det er et af de steder, hvor det er super godt at have en båd. Man kan vade herud, herindefra, over revlerne. Man kan sådan se, det er sådan, efter om det er høje lavvand, så går fiskene længere og længere ind. I det her tilfælde, så ligger jeg mig på den midterste lysrevel her, så kan jeg fiske i begge de to bælter her. Når det er rigtig lavvand, så er jeg ude på den næste, og så fisker i de to. Men der er masser af sådan nogle steder her rundt omkring Fyn her, hvor jeg fisker. Det, der er godt på sådan et sted her, det er også, hvor bæltene stopper. Hvis der er sådan en gennembrud her, så plejer fisken at stoppe og så lige lave ophold et stykke tid. I bunden heroppe, jeg har faktisk tre batterier i den her båd. 110 amperes. Et startbatteri hernede, som tager motoren og mit lavvandsanker. Og så heroppe, der har jeg to forbrugsbatterier, som tager mit instrument her. Og min elmotor, som sidder længere fremme. Elmotoren og lavvandsankeren, det er fjernbetjent fra de her to fjernbetjeninger. Grunden til, at motoren sidder i fronten, det er simpelthen fordi, at det styrer båden langt bedre. Man kan sagtens få elmotorer, der kan sidde nede på hækken af båden, men det er altså ikke ret godt. De kan simpelthen ikke holde stabiliteten i båden. Når den sidder foran, som den gør den her, så har man bare sådan, det er ligesom når man trækker med en båd, det er nemmere at trække den, end at skubbe den. Den er simpelthen så præcis. Jeg kan vende på en tallerken, og ja, det er det helt rigtige at få sat sin elmotor det ude foran, hvis man har sådan en. Og jeg kan også styre den på autopilot, det vil sige i forhold til, hvor cruise control, hvor hurtigt den skal sejle i den her fart. Det plejer jeg gerne at være sådan, hvis jeg ligger og sejler sådan sådan roligt gå tempo, ligesom når man går og affisker på kysten. Der er en masse stuerum i den her båd, og den har nogle brede reglinger. Inde i dem, der er sådan, så man kan få sine ting af vejen. Det er noget, der er utrolig vigtigt, når man fisker og kastefisker fra båd. Det er, når man går i gang med at fiske, det er at få alle sine ting væk. Og der er det godt med alle de her rum. Der er tre store rum ude foran, og jeg har rum i begge siderne her. Sådan så tingene, de simpelthen er stuet af vejen. Sådan, når der fisken hugger, og der er lidt panik i båden, så skal man ikke gå og falde over tingene og så videre her. Så sørg for at få det hele væk. En anden rigtig god ting, man skal huske på, hvis man har båd, det er, hvis man har flere stænger med ud. Tit så, hvis vi er to mand ude, så har vi en stangrække til med bombarderflod, og en med blinker og ophængerflue, og måske en fluestang. De stænger må ikke stå og stridte op i stangholderne, som jeg har monteret her. Der vil på et eller andet tidspunkt ske det, at man simpelthen kommer til at slå toppen med en af de stænger. Det har jeg gjort selv flere gange, så det sker lige pludselig. Så derfor få dem lagt ned, find en eller anden smart måde her. Ligesom jeg har gjort her, hvor den kan ligge ned, så et lille velcro-bånd heroppe, så ligger den fast. Det er en stang, som man ikke lige umiddelbart benytter. Og det, man kunne selvfølgelig godt række om, men det er altså rart, når man har påfølger, og det ikke vil hugge, man så lige har en stang klar med noget andet. Ikke? Så derfor er det er rigtig fint at så få den lagt ned i udsiden her. Den her båd her, den er selvfølgelig fuldstændig top-tunet. Jeg har haft mange forskellige både. Og for at dyrke det her fiskeri og få den udnyttelse, man kan have af at have en båd, så er det slet ikke nødvendigt med alt det her udstyr. Almindelige anker er rigtig fint, og der findes mange smarte drivankerteknikker osv. Det, der er primært med båden, og det primære formål med at have en båd, det er simpelthen det her med transport imellem fiskepladserne. Det er det, der gør, at man har en mulighed, som mange andre lystfiskere ikke har. Man kan simpelthen flytte plads så hurtigt. Når jeg kommer til sådan en kystplads som den her med min båd, så hvis der vel og mærke ikke er nogen andre lystfiskere. Hvis der er lystfiskere på pladsen, så holder jeg mig altid væk. Det synes jeg, man skylder, når man har så stor frihed med en båd og har mulighed for at fiske så mange steder. Men hvis ikke der er nogen, ligesom i det her tilfælde, der er ikke nogen folk her i dag, så sejler jeg faktisk helt ind under land.
Så jeg er inde på niveau med kystfiskerne. Grunden til, at jeg gør det, det er, at det er mere effektivt, og det er det fordi, at når man kaster ud af og kører ind, så kommer der mindre vand under fisken, når den følger avnen. Det vil sige, den kommer på lavere og lavere vand, og det får dem altså op at køre omvendt. Hvis jeg ligger ud og kaster ind mod land, når så de følger blink eller flue, så kommer der mere vand under dem, og så er det ligesom om, de falder mere til ro, og dermed de bliver svære at få til at tage avnen. Når jeg kommer herind i kanten, så er det min mening, at jeg sejler i sådan en langsomt gåtempo, ligesom at kystfiskerne, de nogenlunde går i, sådan når man affisker. Så gør jeg det, at jeg kaster foran mig her i den linje, jeg skal sejle i. Og det gør jeg, fordi så jeg lige har affisket. Det er faktisk ikke så få fisk, jeg får helt hen i kanten. Det er meget vigtigt, at man får affisket, inden man sejler hen over det. De der fisk, de går jo meget, meget tit, de der 10-20 meter fra land. Og ellers så, sådan cirka hver anden kast, så kaster jeg ud af. Og så spænder ind. Det ser måske lidt mærkeligt ud, når man har både, man ligger rundt herinde, men det er altså den bedste måde at affiske på. Kastefiskeri for båd giver også mulighed for at fiske på pladser, som man måske aldrig kunne vade ud til. Her hvor jeg sejler ind og fisk nu, det er sådan udløbet af en fjord, en lille fjord. Det som der er normalt bedst, når jeg fisker her, det er hvis strømmen, den må godt være rimelig stærkere. Det er den ikke nu, så det er ikke sådan helt optimale forhold. Men jeg kan se alligevel herovre langs med det land herinde, der er lige 2-3 meter, hvor strømmen løber. Man ser tydeligt strømstriben, og inde ved øen er der et kort stykke, hvor strømmen rammer land. Her løber den stærkere over det lave vand, og det er her, Thomas tror, der står en havørred. Nå, der var jeg med en god fisk efter. Ja! Åh, det er en god fisk, den her mand. Den går bare tungt. Kom bare i en mega trykbølge efter blinket. Jeg må ind her. Åh. Bare flot. Sådan der. Og en fin fisk. Så er det vildt fedt ud. Den kom bare i sådan en trykbølge efter blinket. Jeg får jo rigtig mange spørgsmål til, hvilke avn jeg bruger, og hvad jeg har i min æske, så det vil jeg godt lige vise her. Tobisvobleren her, og den her Sille brislingimitationsvobler, den bruger jeg hovedsageligt om natten, fordi de skaber et godt silhuet, og de kan fiskes utrolig højt. Når mørket begynder at falde på, så bruger jeg de der to vobler. Så har jeg det, man kalder et S-svejblink, det kender man sikkert fra møresilddagen, og der findes mange blink på markedet, ligesom den her. Den har sådan meget jævn frem- og tilbagegang. Den har jeg altid i min æske, fordi jeg har fanget mange fisk på den igennem tiden. Og som I kan se, så har jeg nogle farver her, der er sådan lidt mere. Jeg har den her kobberfarve, og så har jeg lidt krasse farver, som jeg bruger i grumset vand. Hvid, det er ubetinget min favoritfarve. Men når vandet er grumset, så synes jeg, at den hvide, den falder lidt for meget ind. Og der skiller de sig altså mere ud, de her kobberrøde farver her. Så har jeg striberen, det har været min favoritbling i mange år. Og jeg fanger mange fisk. Den har sådan en uortodox gang, der gør, at den har ikke sådan en jævn bevægelsesmønster, som den anden her har. Det kan godt nogle gange blive sådan, at ørerne de faktisk bliver lidt bange for det. Og det er derfor, jeg har S-svejblinket, fordi det har det her mere jævn gang. Så har jeg et UL-blink.
Jeg har altid haft et lille 6-7 grams blink i min æske, lige siden jeg startede med at fiske, fordi der er så bare nogle dage, hvor det lige er det, der skal til for at få dem til at tage. Som sagt, så er det her været min favoritblink i mange år, men jeg har faktisk fisket mere og mere med det her lille blink her. Det vejer 13,5 gram, og det går faktisk ligesom stripperen. Forskellen på det her, det er, at det går lidt højere, og jeg kan fiske det på lidt lavere vand. Og så er den helt store, super gode ting ved det her blink, det er, at vægten den er flyttet ned i en klump bagved. Og det gør altså, at den går simpelthen ligesom projektil i luften. Den kaster simpelthen bare super godt. Så derfor, når jeg sådan går og fisker, og jeg ligger og affisker, så er det mange gange det her blink, jeg bruger, fordi det fisker højt, og jeg kan fiske det hurtigt, og jeg dækker rigtig meget vand med det. Min blinkæske her, den er lavet sådan, så at mine ophængerfluer, de kan sidde heroppe i låget. Det er rigtig fint, fordi det er bare at have 2-3 stykker med ud. De er bunden specielt til, kun til ophængerfiskeri, og der kan sidde 4-5 stykker der. Og så ellers en anden ting her med, når man har sådan en blinkæske her, som jeg synes er rigtig vigtigt, det er, at man ikke har monteret trækrogene på alle avnene. Så er det ikke trækrogene for sig selv, og så heller ikke have for mange blink med ud. Så kun de avn, man lige skal bruge, og så ellers have en hovedæske liggende i bilen eller hjemme. Jeg har trækrogene liggende for sig, og så monterer jeg dem efterhånden, som jeg fisker. Alle lige kender jo det her trælse med kroge og blink og wobler og springringen, som ruster. Et super godt tip til det her, det er, når man kommer hjem fra fisketuren, så det eneste, man faktisk skal gøre for at hjælpe det her, det er bare at lukke æsken op, og så lade den stå åben. Man behøver ikke at skylle lavnen, man behøver ikke at skylle krog eller videre, eller og så videre. Man behøver ikke at skylle noget af det. Bare lade den stå åben. Til næste gang, du skal ud og fiske, så lukker du den igen. Altså, det eliminerer simpelthen det her rustproblem utrolig meget. Thomas har introduceret os for speedspin med Bombarda, men det er mindst lige så effektivt med blink. Metoden virker fra vandtemperatur omkring 10 grader, men er allermest effektiv, når temperaturen i vandet er over 14-15 grader. Her er Thomas på fjorden midt om sommeren, og han fisker ind over et meget lavt område. Ja, det var det. Det var en 40 cm. Han er bare i hvert fald målet. Øj, det er det end, de er. De tager bare ikke, Niels. Så, prøv lige at se. Øj, kom så. Nej. Det var da ufærdeligt. Vi har gået fisket her på det her lave vand. Klokken fra 4:30 her i morges. Og det er sommer. Vandtemperaturen her, den er omkring 20 grader. Fisker i sådan noget vand, lige lidt over knædybde. Og ja, temperaturen her til morgen, den er også 18-19 stykker i luften, og bliver måske 30 grader i dag. Alligevel, så er der altså ørder herinde. Jeg har haft 3-4 følgere nu her. Rigtig fine fisk, altså op til 60 cm. Det som der er kendetegnende ved pladsen, om sommeren i forhold til i foråret, det er, at det er stadigvæk rigtig lavt vand, jeg fisker på, men det lave vand ligger tæt på det dybe vand. Det her det ligger ikke ret langt fra en sejlrande. Om sommeren, hvis jeg skal fange fisk på det lave vand, så er det rigtig vigtigt, at det ikke er for langt fra hvor de kan komme ud på en god vanddybde. Men altså, jeg var her i går også, og jeg så fisk springe inde på 50 cm vand i 23-24 grader varme. Så de går herind. Uanset at det er så varmt, altså det er ret imponerende, og det er selvom det er lyst, altså jeg natfisker ikke. Jeg fisker der fra 4:30 om morgenen og så til klokken er 9-10 stykker. Og for den sags skyld kan jeg sådan set fange fiskene, når det er altså midt på dagen, men det er godt her om morgenen. Det er ligesom om der er lidt flere fisk inden på det lave her.
Altså, efter min mening, så er alfa og omega her, på det tidspunkt her året, det er at få de her blink op i et vist tempo. Det er simpelthen det, så det blink, man fisker med, de blink, man vælger, de skal kunne tage noget fart. Jeg har simpelthen opdaget de senere år, at de små, fine blink, stille og rolige UL-blink, de er også fine nok. Men på den her måde her, man afdækker mere vand, og man får altså fiskene op at køre. Altså når man er oppe i det her tempo her. Og det er sådan bare speed up, helt op, som sagt. Så det gør ikke noget, at blinket lige kommer til at bryde overfladen en gang imellem. Thomas benytter forholdsvis tunge, men livlige blink, når der speedspindes. Blinket skal spindes så hurtigt, at det lige bryder overfladen en gang imellem. Ej, god fisk, der var efter det her. Nej. Ja, der var den god. Der var den. Åh, den er god, mand. Det virker som om, den sidder godt. Det her, det er altså en okay fisk, den her. Den skal vi altså lige... Jeg tror, jeg kunne tænke mig at rykke lige ud, hvor der er lidt mere vand, hvis jeg kunne komme til det. Selve fighten med fisken for enden af kameraet er ikke særlig spændende at se på, så den springer vi over. Men ellers er det typisk de lidt mindre og uforsigtige fisk, der hugger på blinket efter kameraet. Det er også typisk, at de fleste fisk, som hugger blinket hårdt, har bestemt sig på lidt længere afstand, og de svømmer bare frem og hugger blinket i et hurtigt angreb. Her kastes ud over meget lavt vand og næsten ren sandbund. Her jagter en lille flok aggressive havørred. Igen det samme mønster. En lille stime ørre svømmer frem, og blinket bliver straks angrebet hårdt og hurtigt. Ørren angriber blinket fra siden, og den er slet ikke kroget. Her har den blot lignet tværs gennem gabet. Ved et tilfælde bliver den dog kroget alligevel. Denne fisk kommer bagfra, tager blinket og vender. Den bliver straks kroget. Her er en undtagelse. Denne fisk følger blinket langt, før den endelig hugger beslutsomt.
Jeg skal her prøve at give nogle af mine generelle erfaringer ud fra de mange timer, jeg har fisket med kameraet foran blink og fluer. Jeg har fisket med kameraet over mange forskellige pladser, så der er ikke tale om lokale iagttagelser. Man kunne tro, at lyden fra nedslaget af blinket, der rammer overfladen, skræmmer. Men det har jeg aldrig observeret. Tværtimod bliver de i nogle tilfælde lukket til af lyden, også på en stille spejlblank overflade. Dette er et godt eksempel. Jeg har mange gange kastet til en enkelt fisk, jeg har set i overfladen, men der har næsten altid stået en stime af fisk nedenunder. I det hele taget er fiskene næsten altid sammen i stimer, men der er selvfølgelig undtagelser, hvor jeg kun har observeret enkelte fisk. I nogle tilfælde har jeg fisket over den samme stime med flere kast. Og det er altid helt tydeligt, at det er første gang blinket passerer, at det er interessant. Allerede i andet kast er interessen faldet betydeligt. I tredje kast er fiskene uinteresserede. Der er mange fisk på undervandsoptagelserne. Men jeg har selvfølgelig også taget tusindvis af kast, hvor der overhovedet ingen fisk har været. Vi er fortsat i juli måned, og afhængig af vind og vejr skifter vandtemperaturen mellem 17 og 22 grader. Det er en svær periode at fange havret i de lyse timer. På den åbne kyst giver frelandsvind ofte lidt lavere temperatur inde ved kysten. Thomas benytter igen teknikken speedspin. Der var mange fisk efter her, det kan jeg godt love. Der er en 6-7 vivler efter blinket. Den sidder lige i saksen, den her. Thomas spinder hurtigt ind. I en hastighed, så blinket lige nøjagtigt ikke går ud af vandet. Her peger Thomas stangen i en lille vinkel til venstre for kasteretningen. Det jeg gjorde før, det var, at jeg så pludselig, at der kom vivler efter blinket. Så trækker jeg den lidt, inden jeg gør noget. Når jeg sådan over herinde omkring, så drejer jeg stangspidsen sådan her. Og så ændrer blinket retning. Og det er lige der, hvor det ændrer retning, det her, så tager de. Det er et super godt tip, hvis man har fisk efter. Så prøv at holde stangspidsen lidt til venstre. Eller til højre, hvordan man har det bedst. Og så når man skal så lige fornemme, at det er inden for de sidste 15 meter. Og så laver man det der hurtige drej, hvor man kører stangspidsen ud til siden, og så speeder op. Det handler om, det er, at blinket ikke lige nøjagtigt, det gjorde det for mig nu. Ikke lige en overplads går op i overfladen der. Og det er bare det her med, at de har fulgt den lang tid. Og så når blinket det sådan kører i den her, og bare det lige drejer en lille smule, det får dem simpelthen så tit til at tage. Jeg har fanget utrolig mange fisk lige ind på de sidste meter på den her måde her. Og man må ikke gøre det for langt ud. Det må ikke være, fordi så virker det ikke. Man skal lige have fornemmelsen for, hvornår virker det her med at dreje stangspidsen, sådan så blinket det ændrer retning. Jeg vil tro, det er cirka 15 meter fra, man kan dreje og så få en effekt af det her. Og der er ikke nogen dum idé at bare gøre det hver gang, altså. For det er jo meget tit, man tror, man ved, man har følgere. Og det ved man altså bare ikke. De kan godt gå 3-4 meter efter blinket. Eventuelt uden os at reagere mere på det, og så kan det lige være det sidste, der gør en af dem måske trækker ud og så tager blinket. Det er fortsat åben kyst, og det er morgenfiskeri i august måned. Jeg er lige blinket synk, når det lander. Og så skal jeg lige finde tempoet, og så kører jeg ellers blinket opad. Prøv at så lige et hug der. I lidt opadgående, accelererende tempo. Sådan, så jeg hele tiden holder øje med, at det kan godt lige finde på at bryde overfladen, og så er det, fordi det går for stærkt. Men helt op under overfladen.
lige så hurtigt, at man overhovedet kan fiske det. Det sætter sine begrænsninger, hvorfor nogle blink man bruger til det her. Det her, jeg bruger her, det er en meget livlig gang, men alligevel, selvom det har en livlig gang, så kan det rent faktisk tåle meget fart i forhold til mange andre blink. Specielt hvis man lige lader det synke, så fanger det vandet nu, og så får jeg lige tempoet, og så kører jeg altså ellers bare opad. Og mange gange så hammer de simpelthen på, når jeg kører stærkt. Jeg laver ikke så mange spinstop her om sommeren. I svært imod, så laver jeg den der finte, jeg har vist, hvor jeg flytter stangen de sidste 15-20 meter, når jeg kører indad. Men mange gange så vil jeg hellere prøve at køre den helt op, sådan så den lige blinket lige kommer op og laver et lille plask i overfladen måske. Jeg skal helst ikke få mange af de der plask, men sådan et par stykker på vej ind, så er det helt perfekt. Ja, der var den. Det er sådan en halv meters fisk. Ja, det er mig. Nå, det er godt. Nå, det er da fint. Tog også bare lige nogle store spring, den her. Det er sådan en på en omkring 60, vil jeg tro. Knaldhårdt hug. Tyksak. Det er syg sommerøret, den her.